Har jeg gjort? Ja, så skal du holde øje med, når du kommer. Jeg reagerer på mine fingre. Og hvad så? Der skal du holde øje med, så kommer der et spørgsmål, du skal holde øje med jo. Jeg ser heller ikke nogen lige nu. Den skal er kigge- kørt jo. Skal jeg bare trykke på en så? Ja, Nå, hvad står der så? det ved jeg sgu ikke, hvor det står på engelsk jo. Jamen, så trykker du videre. Jeg beder tysk. Næste spørgsmål. Nu skal jeg male med et eller andet Hvad skal du om det tegn der, men det var et drengetegn eller et pigetegn. på et tegn. Det der lige er været der. Det ved jeg altså ikke, hvad det er. Nej, ved du, hvordan drengetegn ser ud af? Nej, Pigetegn, det er det med krydsen ned for den ene. Den op i, man ser der foran det pigen, det er drengetegn. det var en med en pil, kunne jeg se. Ja, så trykker du på den. Hvad skal jeg trykke på? Den der står mail, det betyder mail. Nå. Nå, hvad så? Nu. Det er jo min, man græmmer her. Ej, hør det. Og du skal have til hjælp. Hvor er der ved at smide telefonen? Nej, det har jeg forresten set. Det har jeg set. Du er ikke blevet overrasket over.